Så er det mig en stor glæde at byde dig velkommen til vores program Søndagsgæsten. Og du tror måske, det er mig, der er gæsten, men det er det ikke. Jeg har nogle gode venner stående ved siden af mig, som vil dele det, der ligger øverst på deres hjerte med øjeblik. Og det er mig en stor glæde at kunne byde velkommen til Benny og Lisbeth Mikkelsen. Velkommen til. Og vi glæder os til at lytte til den første sang, I vil dele med os. Ja, og den hedder Kære Jesus, min frelser og herre. Den har I jo ikke teksten til lige nu, sådan som jeg kan huske. Nej,
Men det er jo en dejlig sang, den ligger ude i bilen. Men det kan være, at vi kan få skaffet den til senere. Jeg vil bare sige, hvor er det en pragtfuld proklamation. Hvorfor, hvad er det, der gør, at vi ikke kan sige om Jesus? Det er fordi, at han har grebet ind i vores liv. Han blev en realitet og en virkelighed. Han er ikke noget begreb, han er en person. Og det gør jo, at det er svært at lade være at snakke om ham. Og det her, vi snakker lidt om nu, det er bare sådan afsløret for dig, kære seer, at vi har slet ikke øvet det her, så jeg har ikke prøvet at vælge på det næste, jeg vil spørge om heller, men jeg har en fornemmelse om, hvad svaret vil blive. Fordi Benny, jeg kan ikke lade være med at sige, hvis du skal sige, altså graduere det spørgsmål, som du synes er vigtigst at stille, hvad vil det så være? Hvad er det vigtigste, ligesom at stille til det menneske, du møder? Ja, for mig der er det noget af det mest vigtige, det er at spørge dem, om de elsker Jesus. Om det er ham, de er interesseret i. Og ellers så kan vi jo opleve ham som en virkelighed. Se, det havde jeg allerede gættet, fordi jeg vidste, at det er det, der ligger øverst på Bennys og Lisbeths hjerte. Og en anden ting, som vi skal sige, den her lidt improviserede måde, vi starter på, den her synes jeg er god, fordi den får os lidt ud af de der faste rammer, hvor vi kan blive så formelle i vores måde at tale på. Men det jeg vil sige, det er, at jeg kom til at tænke på nogle andre som ting, der er bare relevante og ligesom kan have med, når nu er vi skulle mødes her i dag. Og det var, at jeg på et tidspunkt, mens jeg befandt mig i en politibus i min arbejde i København, så lyttede jeg til et af de kristne programmer, hvor at jeg pludselig hørte en vidunderlig måde at fortælle om troen på Jesus på. Det var da nemt at lægge mærke til, hvem er dog det, der sidder og snakker her, eller siger noget her. Og det viste sig at være vores gæst her, Benny, som på en meget, meget overbevisende måde delte sin oplevelse af det skriftord, han sagde om troudgangsrum. Og det, der var så specielt, det var jo det, at det var ikke en masse sådan højdragende argumenter. Det var ganske solidt og godt begrundet altså, men det var den der iboende overbevisning, der ligger i, at det, som jeg siger her, det er noget, jeg selv tror. Det er så enkelt var det jo. Og nu er du her, Benny, og nu er det ikke mig, der skal sige en masse ting, men det er du og Lisbeth, der får lov til at ligesom tage over her. Og må det ikke, vi skulle prøve at få jer til at synge en sang, men jeg har en her for at du skal rette lige nu. Det har vi da. Yes. Herre Jesus. Den har vi altså. Den tog vi lige for dig, hvis den lige har taget. Ja. Og så tænkte jeg på O du kære Golgata, hvor jeg min hvile fandt, for det var jo der. Skulle vi ikke tage den idé nu? Okay.
fået fint besøg her i aften. Og det handler om, det er, at vi har gang i programmet Søndagsgæsten, og Benny står ved siden af mig. Benny, nu har du om øjeblik frihed til at dele det, der ligger øverst på dit hjerte. Og faktisk så talte vi lidt om, hvor vigtigt det er, at vi benytter den anledning til at udnytte muligheden for at fortælle om det, der er vigtigst her i livet. Vi snakker om det der, der er ingen af os, der har brev på dagen i morgen. Måske er det min og Bennys sidste anledning til at fortælle om det, der for mig og Benny er det vigtigste her i livet. Både med hensyn til det liv, vi lever, men også til det liv, som følger efter. Måske er det vores sidste anledning til at fortælle om det. Og vi ved heller ikke, om du som sidder og ser det her, om det for dig er sidste gang, du får så klart forklaret, hvad jeg er frem for alt, når det drejer sig om, at du går fra det her liv til det langt vigtigere liv, som venter. Så Benny, med disse ord vil jeg overlade både seeren og kameraet og det hele træs. Værsgo. Jeg siger tak. Jamen det, jeg kan sige, det er, at i Markus Evangeliets 4. kapitel, hvor man læser om stormen på Genesarets sø, og så hvordan at Jesus jo havde sagt til disciplene, at de skulle over på den anden side. Og der oplever jeg, hvordan at når jeg læste det i sin tid, og det kommer jeg lidt tilbage til, ja, så havde Jesus jo helt ret i, at de skulle over til den anden side. Det er sådan, at det, der bekymrede disciplene, det var jo ikke kun stormvejret, men det var også, at de var bange for at gå under. Og en ting til, at Jesus ikke brød sig om, de gik under. For de gik ret hen til ham, og så sagde de til ham, han lå jo og sov, så sagde de, Jesus, brød du dig ikke om, at vi går under? Og nu skal jeg fortælle dig, at jeg var jo ude i tårne. Jeg var bundet i alkohol, og jeg var bundet i kriminalitet og mange andre ting. Af mange årsager, så kom jeg ud i noget på grund af nogle familieforhold. Jeg var egentlig opvokset i Frelsens Hær. Og det som sker, det er, at i det her familieforhold, der gik det hele galt, så jeg kom på optagelseshjem og var et års tid, hvor jeg kom ud i nogle problemer med alkohol og med kriminalitet af forskellige art. Og det var mest brugstyveri, at vi skulle have noget at spise, og vi skulle have noget, hvad ved jeg. Og da jeg så blev anholdt sidste gang der, så kom jeg på et ungdomshjem oppe ved Hundested, Sølager tror jeg det hed. Og der var jeg i et års tid også, hvor de samme ting de gentog sig. Og det hele det var mere og mere elendigt og mere og mere trist, og jeg vidste ikke mine levende råd med mit liv. Jeg kom så et par gange i ungdomsfængslet over på Fyn, og der afsonede jeg så en 3 måneders tid på Nyborg Statsfængslets ungdomsafdeling, bundet i alkohol og problemer, og vidste ikke, hvordan jeg skulle komme ud af det. Så sker der det, at jeg bliver, efter jeg har også stukket af fra ungdomsfængslet og sådan noget, så bliver jeg jo selvfølgelig på et tidspunkt, så bliver jeg løsladt. Men jeg havde store problemer omkring alkoholen, jeg havde store problemer om, hvordan jeg skulle klare tingene. Og så sidder jeg i Odense, og der ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg skal tage mig til, hvad jeg skal gøre. Så jeg må skaffe nogle penge. Og det gjorde jeg selvfølgelig. Og jeg skal ikke bruge så meget tid på at fortælle om alle de her ting, der var før. Men det var et liv, jeg var ude i, som var mørkt og elendigt. Og jeg vidste ikke mine levende råd. Jeg følte, som om jeg var ved at gå under, ligesom disciplerne i beretningen der. Så bliver jeg så anholdt på et tidspunkt i København. Og jeg bliver kommer i Vesterfængsel og sidder en tid, og så bliver jeg overført til et åbent fængsel oppe i Nordjylland, og deroppe, der på et tidspunkt, så bliver jeg isoleret, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med mit liv. Jeg synes, det var trist og mest lyst til at gøre en ende på det hele, men jeg blev isoleret hedder det, og der, da jeg lå der, eller sad der ved bordet, så kom jeg til at se på bordet, og der lå der et lille nyt testamente. De der Gideonit-testamenter, som er måske kendt af mange, som har været på sygehus og hoteller og andre institutioner. Og der slog jeg op netop på den her beretning, og jeg læste det igennem, og jeg så det som en bindelig beskrivelse af min tilværelse og af mit liv. Og jeg oplevede, at det, jeg havde brug for,
Det var at blive sat fri. Det var at kende Guds kraft på mit liv. Men jeg var ikke overbevist om, at der fandtes noget sådan. For da jeg læste om Jesus, at han rejste sig, da de spurgte ham, bryder du dig ikke om, at jeg går under? Så rejste han sig, og så begyndte han at tale til dem. Og så bagefter så gik han hen, og så stillede han stormen på Genesarets sø. Og da han gjorde det, så tænkte jeg med mig selv, det er der ikke nogen, der kan. Så jeg tog det her, den her nytestament, jeg smed væk, og så, eller over i det hjørne af rummet selvfølgelig. Og så tænkte jeg, det er der ingen, der kan. Så begyndte jeg at snakke med mig selv. Ja, der plejer jeg gerne at sige, altså det er altid godt en gang imellem at tale med sig selv. Det kan godt være, at folk synes, du er tosset, men det er altid godt at prøve at vurdere sin egen situation. Så jeg sagde til mig selv, du har prøvet alt. Du har været sammen med verdens kredslæger psykologer. Ingenting har hjulpet, du er stadigvæk lige bundet. Jeg havde ondt i alle mine led, jeg havde ondt i min samvittighed, jeg havde ondt i min mave, jeg havde ondt alle steder, og det hele var elendigt. Og så jeg sagde til mig selv, ja, der kan jo ikke ske noget at prøve. Og så knælede jeg ned ved stolen, jeg sad på, og så sagde jeg, Jesus, hvis du er til, så må du stille stormen i mit liv, som du gjorde for dem på Genesarets sø. Og venner, pludselig så oplevede jeg en helt fantastisk atmosfære af Guds nærvær omkring mig. Jeg lå der på min knæ. Jeg oplevede, smerterne forsvandt fra mine fingre og mine hænder. Jeg oplevede, al den her dårlige samvittighed blev blæst ud af mit liv. Jeg oplevede at blive fuldstændig frisk og rask. Og jeg gav mit liv til Jesus Kristus. Det var i 1965, og det var den 19. april, og det var kl. 8 om aftenen. Der mødte jeg Jesus. Han havde givet sig selv for mig. Han havde ofret sig selv. Jeg fik at vide det af ham, at han jo havde gået hele vejen, for at kunne blive fri. Og jeg blev fri. Jeg blev helt fri. Og så hentede der en masse ting, der ikke. Dagen efter så kom jeg ud på skrædderiet i fængslet. Og jeg havde dårlig samvittighed, for vi har bestemt os for, at en fængselsbetjent skulle boykottes. Det var sådan, at vi syntes, han var, hvad skal man kalde det, fangevogter i ordets dybeste og forfærdelige betydning. Og det var vores billede af ham som indsatte, eller som fanger, eller hvad du vil. Det var bare to ord for samme sag, men altså. Der sidder jeg så ved og passer min symaskine, så godt jeg nu kan. Det var lange lager, tror jeg, sad syet. Og jeg havde dårlig samvittighed, så jeg stoppede med maskinen, og så råbte jeg til alle de andre. Jeg bliver nødt til at tale med jer. Og så siger de til mig, ja, hvad er der så? Ja, jeg kan ikke være med til at boykotte den her betjent, når han møder op i eftermiddag. I dag ved jeg jo det, fordi at jeg har fået noget nyt ind i mit liv. Jesu Kristi sind var begyndt at arbejde i mig. Halleluja. Og venner, da jeg siger det til dem, så siger de, hvordan kan du ændre dig sådan? Du var jo en af de mest ivrige inden situationen, eller inden isolationen. Og så nu, så sagde jeg til dem, jeg tror, at det var fordi, at jeg mødte Jesus i går aftes. Så lignede de alle sammen spørgsmålstegn, og så sagde de næsten i munden på hinanden, hvordan så han ud? Jeg kan ikke forklare det, sagde jeg. Jeg ved bare, at jeg ryster ikke længere på mine hænder. Jeg er ikke ondt i mine led, jeg har ikke smerter, jeg har det godt. Jeg har mødt Jesus Kristus, og han er min frelser. Og der en af dem, da vi nåede afslutningen på dagen, så kom han hen, så siger han til mig, du Benny, er du nu kommet til tro på en Gud, der kan alt? Ja, det er jeg jo nok, sagde. Det var lidt fremmed for mig alt det her. Jeg har aldrig oplevet noget sådan før. Så jeg sagde, det kan han vel. Det kan han vel nok. Så sagde han, du tror, han er kærlig? Ja. Og retfærdig? Ja. Og magter alt? Ja, sagde jeg. Og så sagde han, ved du hvad? Jeg er blevet dømt for to ting, hvoraf jeg kun har gjort den ene. Så hvis Gud er alt det der, så må han kunne gøre, at jeg bliver løsladt på halv tid. Nu vil jeg godt have lægget det, man måler straffene ud på, men i hvert fald, så sagde jeg til ham, jamen hvis det er rigtigt, hvad du siger, jeg ved jo godt, at vi alle sammen er uskyldige herinde, sagde jeg, men hvis det er rigtigt, hvad du siger, så vil jeg tale med Gud om din sag, og så må det blive op til ham. Og da jeg kom hjem på afdelingen om aftenen, og havde fået fat i en rigtig bibel, og ikke bare det nye testamente, så bøjede jeg mine knæ, og det var en af mine første oplevelser, når det gælder troslivets herlighed, og troslivets åbenbaring for mig, hvad det vil sige at leve et liv med fokus på Jesus Kristus. Bøjede mine knæ, og så sagde jeg, Gud,
Du hørte den samtale, jeg havde med den her med indsatte derude. Er det rigtigt, hvad han siger, at han kun har gjort halvdelen af det, han er dømt for? Så beder jeg dig om at løslade ham på halvtid. Jeg har ikke på den tid lært mig at lytte til Gud. Jeg har ikke på den tid haft de store oplevelser omkring de her ting. Men jeg tog Bibelen, så kørte den rundt i hænderne og lukkede den op. Og så satte jeg en finger, og så stod der, han sætter fanger fri. Og jeg tænkte ved mig selv, det må være den person, som jeg har bedt for. Han sætter fanger fri. Han var jo fanget. Han var jo indsat. Så jeg tog en bestemmelse og en beslutning. Og mange gange siden da har jeg oplevet, at det med tro har med bestemmelser og beslutninger at gøre. Det handler ikke om følelse. Man kan godt føle godt og sådan noget. Men det er ordet, som får lov til at fungere og virke i vores liv. Så da jeg kommer ud på arbejdspladsen næste dag på skrædderiet der, så kigger jeg på ham. Og så siger jeg til ham, jeg tror, jeg skal sige fra Gud, at du vil blive løsladt på halv tid. Så kigger han på mig, og så siger han, har Gud talt til dig? Nej, sagde han, og så nærmest grebet. Og så fortalte jeg ham, hvordan det var foregået. Hvordan jeg havde rullet Bibelen rundt i hånden, lukket den mig op og sat en finger, og så stod der, han sætter fanger fri. Så sagde han, du er da ikke rigtig klog. Nej, sagde jeg, det kan godt være, men nu har jeg taget imod ham, som jeg ved, også kan udrette mirakler og tegne under i andet end mit eget liv. Der gik nogle tider, det så ikke ud, som om han skulle blive løsladt på halv tid. Og han kommer til mig et par gange og siger, du bliver snart rigtig godt drillet. Du bliver snart rigtig godt til grin i hele fængslet, for alle afdelingerne ved, at du har sagt, at Gud vil sætte mig fri på halv tid. Der var nogen, der kaldte mig Jesus og sådan noget. Dengang havde jeg så ikke stækket, men sådan var det. Og så havde jeg i mellemtiden læst i den samme Bibel, at Gud ikke kan lyve, så mit svar, det var Guds ord. Gud kan ikke lyve. Så selvfølgelig bliver du løsladt på halv tid.